sige. Og vi ikke til at matche, vi. Og de råber, de skriger alle sammen, de siger. Vi er kongerne af flat, men de har aldrig prøvet 3D i nat. Vi har aldrig afleveret en opgave uden chat, men alligevel rammer vi kun topskat. HX tilbyder hele paletten, alt fra flodhesten, mammuten og rødspætten. Hvis I er sultne, kan I gå i se og finde fedtpletten, for vi er på toppen ligesom Kristi på pletten. Nu kan vi høre dem sige. Og vi ikke til at matche, vi. Og de råber, de skriger alle sammen, de siger. Athen, shutdown, Scandic, shutdown. Hele EU kender snart 3D's navn. De der dreng på en de der dreng ting. Body painter bitches og Julia en tegning. Ligger bars til de hader os. Sådan har du overvejet et fucking weight loss. Fysisk er vi overline, homie, vi kunne knække dig. Vi tager nok coke til at vi kunne flække dig. Vi tror vi kørte med kobling, men vi er på en sportsting. Vi ligger bare og skifter tempo uden træning. Theo er en fuser, hans trading var en hjerneknuser, men han er nu meget nuser. Folk skriger vores navn, så er det svært at huske os. Selvom Luther hun er lille, så kan 3D stadig del. Kom og vend ind på scenen, og folk er fucking til den. Nu kan vi høre dem sige. Og vi ikke til at matche, vi. Og de råber, de skriger alle sammen, de siger. Så vi historie, det er ikke svært at se. Vi har altid vundet alt i 3. del. Knippet 2C i finalen. Dronningen nævnt det i talen. Vaskepokalen til med pande. Ramt blå og gjorde det til et billede. En 3D-kampagne med sprut og pande. Sådan er det i D. Nu kan vi høre dem sige. Og vi ikke til at matche, vi. Og de råber, de skriger alle sammen, de siger.